Velkommen til Børnehuset Lundegårdens animationsprojekt. Vi har arbejdet med udviklingsprojektet Nye dokumentationsformer. Som et led i dette projekt har vi valgt et forundringstema, som omhandler sprog. Vi har valgt i en periode særligt sat fokus på sproget, mens vi spiser, hvor vi snakker med børnene om, hvad vi spiser. Jeg er færdig. Den danser. Den danser. Jeg er langben. Jeg har navle. Æblerov. Kiksrov. Kiksøjen. Jeg har lang. Så er jeg sådan en. Ja, den er gul. Jeg er Guinness. Gule har jeg spil. Kiks. Amel. Peste. Gule røde steg. Død. Kiksvæl. Død. Gule hår. Jeg har fået gave. Gave. Pik og bly. Det hedder Sally. Pik og bly. Mamma fine pester. En blomst. Skal du til fest? Jeg ved det ikke. Nej. Til fest? Fokus du? Ja. Nej, ikke noget. Mor, jeg er glad. Jeg er færdig. En kop. En kiksøger. Ned æser. En peberfrugtmål. Ja, jeg kan bedst lide pasta med kødsovs. Det kan jeg godt lide. Jeg kan lide pandekage. Jeg kan også godt lide det, når jeg bliver stor dreng. Bøtter. Det kan jeg godt lide. Jeg kan lide pandekage. Jeg kan lide pandekage. Ja. Det kan jeg godt lide. Jeg er bedst lide i. Kan lide gul. Brug. Ja. Hvid. Ja. Og grøn. Ja. Revne gulde rødder ned i mine fødder. Den hænser er så varm. Løber i min højre arm. Slutter, bløder, mudder. Vi siger goddag og hej med dig. Vi siger goddag og hej med dig. Og vi smiler og vinker og smiler og vinker. Vi siger goddag og hej med dig.
Hej og velkommen til Vuggestuen Sydpolens animationsfilmprojekt. Hej, jeg hedder Dorte, og jeg arbejder nede i vuggestuen. Vi har haft stor fokus på, hvordan børnene kommer ind i vuggestuen, hvordan de voksne tager imod børnene, og børnene tager imod hinanden. Og under det her projekt har børnene snakket om, hvad de godt kan lide ved at være i vuggestue, og hvordan det er at sige farvel til sin mor og far. Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Rosa. Ja. Hvor mange år er du? Jeg er 2 år. Hvor er dit ansigt på vej hen? Hvor er den på vej hen? Den her. Ja, hvor skal den hen? Den er gået. Ja, hvor gik den hen? Den er gået. Klamperne. Hvem følger dig i vuggestuen om morgenen, Rosa? Det er mig og Nana. Ja. Og hvem mere? Det er mig og Nana, farmand. Og hvad gør du så, når de går? Hvad gør Rosa så? Men vinker du til far, når han går, når han skal gå på arbejde? Ja. Hvad siger du så til ham? Vinker han ja. Til mig. Til Rosa. Hvad siger han til dig, Rosa? Den farvel, Bjerg. Så siger han farvel til dig? Ja. Ja. Hvad skal du så lave nede i vuggestuen? Eller tegne lidt. Det er rette børn, der er sammen med Rosa. Rosa, kan du lide at synge nede i vuggestuen? Ja. Hvad kan du godt lide at synge? Dora Peter Edderkop. Marius, hvad for en sang kan du godt lide at synge nede i vuggestuen? Lille Bud. Kan du synge for mig? Lille Bud siger, hun, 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 hun. Lille Bud siger, hun, hun. Op og lukker, lukker, op og lukker, op og lukker, op og lukker, op og lukker. Gange, hold sig op, hold sig op, hold sig op, hold sig op, hold sig op. Ja, hvem har fulgt dig ned i vuggestuen? Mor. Hvad sagde mor så, da hun gik? Og mor op. Mor skulle på arbejde, sagde hun til dig? Nej. Hvor skulle far hen? Derpå. Han skulle også på arbejde. Hvad kan du godt lide at synge ned i vuggestuen? Synger farha. Synger farha. Far? Ja. Kan du så synge den med far? Farha, far, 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 far. Far, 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 far. Hey. Far hjemme. Han er gået hjem nu. Ja. Mor hjemme. Andrea, hvad kan du godt lide at lege med nede i vuggestuen? Mig. Er min fudu. Hun har kål på. Danser. Hun er lidt derinde. Man kan ikke komme hen ud. Hvad kan du godt lide at synge? Lille Peter Adderkop og Margrethe Hønne. Den kan du godt lide at synge lidt? Jeg kan lige male først, så kommer jeg ned og synge igen. Hvad skal du lige gøre først? Male. Male? Ja, sammen med Fisa og Tina. Silke, hvem følger dig i vuggestue om morgenen? Far. Far? Mm. Hvad skal I så gøre, når far han går? Vinke. Vinker I til ham? Hvor kan du godt lide at vinke til ham henne? Der udenfor. Ude i vinduet? Mm. I soverummet? Ja. Ja. Nu skal jeg fortælle dig en historie. Ja. Der var engang en dreng, der hed... Hvad hedder du? Pelle F. Pelle F. Han gik i vuggestue. Når han kom ned i vuggestuen om morgenen, så blev han fuldt af sin... Godmorgen. Godmorgen, sagde han. Mm. Hvem var det, der fulgte ham i vuggestue? Var det hans far, der fulgte ham i vuggestue, eller var det hans mor? Det var mor. Mor? Så skulle han sige farvel til sin mor. Sige hej hej. Hej hej, mor. Hvordan kommer man ned i vuggestue? Det er noget, man kan lade gå på. Ja.
og jakkebåger, og huber og fiverdakbåger. Hvad så, når man kommer ned i vuggestuen? Hvad skal man så? Man kan hente sin baby, og så går man på arbejde som sin baby. Hvem siger hej til dig, når du kommer i vuggestuen? Hvem siger jeg vugter? Hvad siger børnene til dig? De siger også hej. Hvad skal I så lave? Hvad kan du godt lide at lave i vuggestuen? Jeg kan lide at lave plusterbill. Hvem laver du det sammen med? Det laver jeg sammen med Marius. Ja, det er mange venner, jeg har inde i vuggeturen. Jeg kan lide at spise suppe. Kære og jeg sætter kopper til børnene, der lærker kopper. Men en lille bitte kop og kun har horn. Hvad har du vinket til? Farvel til? Hvem fulgte dig i vuggestue? Mor, far, vuggestuen er meget fint. Gud, Elisa. Gud, lille dødsel. En, to, tre, fire. Vi siger goddag. Og hej med dig. Vi siger goddag. Og hej med dig. Og vi smiler og vinker. Og smiler og vinker. Vi siger. Og hej med dig. Tjo hej. Hej, jeg hedder Luna. Jeg er en udvalg derhjemme, som der hedder Frodo. Og jeg går i børnehave. Jeg hedder Luna. Falder her i skolen. Jeg er 5 år. Hej, jeg hedder Maja, og jeg går på børnehaven, der hedder Valhalla i skoven. Og min lillebror hedder Ulrik. Jeg har en rokketand. Den falder snart ud. Hej, jeg hedder Anna. Jeg er 5 i kalk. Og jeg går i Valhalla i skoven. Og jeg elsker sommerfugl. Hej, jeg hedder Emma. Jeg er 5 år. På Valhalla i skoven, der går jeg i børnehave. Og nogle gange sner det. Nu er det vinter, og det bliver snart sommer. Jeg laver snebolde og snemænd. Og snedronninger. Det er beskædigt. Ude i snevær, det er, at man kan lege ude i sneen. Det gør vi rigtig meget over i børnehaven, fordi vi synes, det er rigtig sjovt. Så leger vi sneboldekamp. Ja, så gemmer vi os, fordi at man skal kaste snebolde på hinanden, så bliver man nødt til at gemme sig, fordi ellers så kan den anden, der ikke vi har snebolde på, så ellers så kan de ikke undgå det, men det er lidt svært at undgå det. Jeg har 3 sommerfugle i håret, som der fløjer rundt inde på mit værelse, og så fløj de op på i mit hår til sidst, da de ikke længere gad at flyve. Jeg hedder Frida, jeg kom ind til skoven, og...
kigger på nogle sommerfugle, der flyver op mellem træernes toppe. Og jeg ser en lille festlig fyr, som der er et ærn op mellem træernes toppe. Sommerfuglene flyver rundt om mig, og de rammer mig på skoene. Og de rammer mig på munden, og de rammer mig på snusen. Flyv, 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 jeg kan ikke se, hvor bliver I af? Hvor er I nok at sidde på træet? Fugl, hvor er I? Jeg vil gerne se, hvor I er, nok at flyve I nu. Nu er jeg ind på træet, og der er mange på træet. Kom mig op i mit hår. Jeg elsker sommerfugle. Hej Jens, vil du høre, hvad jeg har lavet ude i skoven i dag? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Har I haft det sjovt derude? Ja, vi har siddet og snittet. Har I også leget nogle lege derude? Vi har snakket om, at dronninger ikke skal være onde. Men de skal gøre sådan, at alle har det godt på slottet. Kunne I godt finde ud af at gøre det sammen, så alle sammen? Ja. Hvad gjorde I? Vi legede. Det var en dag, hvor det var en dejlig morgen, hvor det var sommer. Så fløj sommerfuglene rigtig hurtigt, og fuglene de sad deroppe og fløj. Og de andre fugle, de var glade og rigtig hyggelige ned i deres hul. Så kom hun til at drille lidt ved at tage deres rede med æg, og så stillede hun den tilbage. Men så fløj de fine fugle, og så gik hun hjem igen. Og det var hun blevet rigtig ked af det, så hun tog sine støvler af. Og så var hun hjemme og spiste aftensmad. Nogle gange er man uvenner, fordi at nogle gange, så vil de andre gerne være med, og så er der ikke plads til flere i rummet. Og nogle gange er det fordi, at de skændes. Man skal tænke sig lidt om og sige, hvad der måske kan man sige, hvad der er gjort galt. Så nogle gange kan man sige, for eksempel, du må gerne være med. Nogle gange, eller nogle gange kan man også sige, kan du ikke, nogle gange kan man godt være med i lejen. Det kan sådan set være alle slags lege, fordi at alle, det kan altså være alle lege, fordi at alle lege, der er der nogen, der gerne vil være med. Og nogle gange så er der jo ikke flere end en, så må man jo lege selv. Men nogle gange så er der flere end en, og så kommer de altid og siger. Så kommer de jo altid og siger, må jeg gerne være med? Og så kan man for eksempel sige ja på den måde, når de spørger. Pigen leger sammen med en anden pige, der hedder Maja, og den anden hedder Mjelliv. Og de leger sammen, og de leger fangeleg ude i skoven. Og reven, den gemmer sig. Det kan være, at det er, at nogle gange, så har man bare ikke rigtig lyst til at have andre med end nogle af de andre, fordi at så synes man, jeg har lavet lidt for meget med dem. Og så kan man sige for eksempel, vi vil gerne lege lidt alene på en, altså sådan, så man ikke skal gøre de andre kede af det med at sige, nej, du må ikke være med. Der er to piger, der leger i sommerfugleland.
der laver, så er de i gang med at gå over til Skøjteland. Og gå over til Sommerfugleland. Vi laver en togbane. Vi kører med tog. Og på den ene side kører man den ene, på den anden side kører man den anden vej. Ja. Ja, og jeg og mig og Luna er gode til at bygge. Ja. Bygge togsbane. Og togne. Vi er gode venner, fordi... At... For en gang blev vi gode venner. Nogle gange imellem bliver vi lidt uvenner. Uvenner, ja. Lidt venter. Og vi har det hyggeligt sammen. Og vi laver griselejr. Vi vender os om og kigger på hinanden. Og så bliver vi bare glade igen. Og gør det her. Så griner vi bare. Så leger vi også lidt længe, det siger vi. Så siger det bare fint, så leger vi bare med nogle andre. Men man kan også for at være glad, kan man sige, i her, at hvis man siger, at du må, vi vil gerne lege lidt lige med sådan en ureg, kan man godt, og hvis man siger det hele tiden, så kan man godt blive rigtig, rigtig sur. Og så kan man godt forstå, at man ikke må være med. Man kan godt forstå, hvis der er en, der ignorerer. Så kan man godt forstå, at man bliver rigtig, rigtig sur. Så kan en, må en ikke være med. Når man bliver ked af det, så skal man lue ned og gøre et eller andet. Eller så skal man bare sige det. Man skal sige til den, der siger, at man ikke må være med. Man må ikke holde nogen ude for lejen, og jeg vil rigtig gerne være med. Bare den her ene gang. Så kan du lege med nogle andre i morgen. Må jeg være med i lejen? Nej. Hvorfor? Fordi vi vil gerne lege lidt alene. Bare den her ene gang. Okay. Yay. Hvad skal vi så lege? Mor, far, børn. Okay. Helle for at være barn. Helle for at være baby. Baby? Hey, hold lige mund. Jeg skal også med en baby. Jeg skal også med en baby. Jeg skal også med en baby.